De andre har vundet alle deres kampe. Jamen, det er vi også. To kampe, det er I også. Ja. Kender I nogen af deres spillere? Flere af dem? Nej. De frygter også, ja. I frygter mod højde? Det kan godt stå. Det er bare stå. I lover mig sidste gang, at I vil komme hele vejen igennem. Det gør vi også. Holder det stadig? Ja. Så ses vi senere. Yes. God kamp. Tak.